Hej jo alle sammen. Velkommen til den her video, hvor jeg gerne vil anmelde Cross Party to Two Souls. Det skal lige siges, at der er blod og vold i den her anime, og det går ud over nogle små børn og teenager, så har den her anime nok ikke noget for dig. Selvom det bare er en animation, så må jeg stadig nødt til at advare dig. Der må måske være små ting, jeg spoiler, men en ting, jeg aldrig vil gøre, og det er ikke spoil slutningen. Jeg er en kæmpe fan af Cross Party spillene, så lad os se, om animeen kan tage mine forventninger. Cross Party Toted Souls er et gyser anime med meget voldelige scener. Der er kun 4 episoder og en OVA, som hedder Missing Footage. Jeg vil anbefale at se den først, inden du går i gang med Toted Souls animeen. Medmindre du gerne vil lære hovedpersonerne lidt. Animeen er baseret på spillet Cross Party Blood Covered Repeated 4. Der er lavet rigtig mange Cross Party spil. Det første spil kom ud i 1996, som var lavet i RPG Maker. Der er lavet en masse remakes til mobil, PC og PSP. Der er lavet mangaer, live-action-film og så animeen i 2013, som er lavet af Asweet Studio. Hvilket er de samme, der har lavet Another og Mirai-Nikki. To velkendte gode gyser-anime. Historien er faktisk rimelig livet og enkel. En gruppe teenager prøver at komme ud af den sindssyge skole. Der er spøgelser, der vil dræbe alle enhver, eller folk, der har været længe nok på skolen, vil langsomt blive sindssyge og slå hinanden ihjel uden advarsler. Det foregår i Heavenly Host, en folkeskole, der blev reddet ned efter mord og flere forsvundne elever. I starten af serien ser man en anden skole, Kisaragi Academy. En gruppe elever fortæller spøgelsehistorier sent om aftenen. En pige, der hedder Ayumi, har en mystisk papirdukke, en form for charme, som bringer lykke, og sammen med sine venner for evigt. Pludselig er der et jordskælv, og gruppen vil falde ned i et sort hul. De vågner til en anden skole og er fanget. Der er ingen signaler på mobilen, vinduet kan ikke blive smadret, og ingen kan høre dem skrige eller græde. Jeg har mange yndlingskarakterer i serien. Jeg kan nok ikke fortælle dem alle sammen, men jeg vil fortælle kort af dem, jeg synes, der er vigtigst i animeen. Vi har Ayumi, som har en stor interesse for uhyggelige spøgelseshistorier, og kan lide at skræmme sine venner. Hun kan være lidt selvglad og jaloux, men hun er klar til at redde sine venner. Satoshi er en venlig fyr, som også lidt er en tøsedreng, men han mander sig hurtigt op i serien. Han holder meget af sin lille søster Yuka, og selvfølgelig sine venner. Naomi er en glad pige, men hun kan også være stædig. Hun føler, hun skal tage ansvar for Sekos opførsel. Seko er Naomis bedste ven. Hun er fuld af energi og glæde, og driller nogle gange Naomi for sjov, og kan være lidt pervers. Yoshiki er en hård fyr og har en høj temperament. Han har følelser for en bestemt person, og vil gøre hvad han kan for at beskytte de nærmeste. Okay, det kan godt være, at den her karakter ikke er så vigtig, men jeg vil gerne snakke lidt om hende, fordi hende her, Yui, er i nævnes lærer. Nogle gange glemmer man lidt, om hun er med i serien. Man ser hende så lidt, og det synes jeg er så trist. Hun har nogle fede scener i selve spillet, men som de ikke har tilføjet i animeen. Hvis du gerne vil vide mere om karaktererne, så vil jeg anbefale at spille spillene først. For i animeen får du ikke meget at vide. Eller, jo, du får selvfølgelig OVA'en, hvor du kan se karaktererne uden for skolen. Men der er mere at fortælle om i spillet, om deres personlighed og deres baggrund. Hvis du ser animeen først, så vil du nok føle, at karaktererne er uinteressante. For at sige det lige ud, der er plus og minus i animeen. Som fan af serien har jeg måske forventet for meget, men her kommer der, hvad jeg synes, der er godt. Animationen og de voldelige scener er fantastisk flot. Stemmeskuespillerne er gode, ligesom i spillene. Nogle af musikken har de taget fra spillet, hvilket som fan er jeg rigtig glad for, og lyden er fantastisk. Jeg må indrømme, at der er nogle scener, jeg fik chok af, hvilket er rigtig godt. Atmosfæren kan også være god indimellem. Det, jeg synes, der ikke er så godt ved animeen. Mit oplevelse med den her serie har været meget blandet. Det, der skuffer mig allermest, er, at det føles totalt rushed, og ingen baggrundshistorie for at forstå karaktererne. For eksempel en scene, hvor Kisami bliver hurtigt sindssyg og siger til Yuka, at de skal være søskende. Men ja, hvor meget kan man nå på 4 episoder? Nogle af drabene kan være for urealistisk og lidt latterligt. Atmosfæren forsvinder hurtigt. Der er mange scener, der er blevet klippet væk fra spillet af. Fanservice-scener.
Jeg er ikke imod fanservice i anime, men til en gyser synes jeg ikke er så lækkert. Og det ødelægger atmosfæren igen. Som fan jeg er i forvejen, så synes jeg faktisk den er okay. De gør det faktisk rimelig godt i nogle punkter. Jeg er i hvert fald glad for, at der er masser af vold og blod, fordi det er sådan en korsparty hører hjemme. Men som begynder til serien, så er den måske ikke så god. Og det er lidt svært at finde et resultat til den her anime, fordi jeg prøver virkelig at elske den her anime, men der er, ja, som sagt, der er plus og minus, så jeg må nødt til at give det 5 ud af 10. Grunden til, hvorfor jeg vælger 5 ud af 10, er fordi jeg tænker mere på dem, der er ny til serien. Jeg kan forestille mig, at nogen vil synes, at den ikke er værd at se. Jeg må indrømme, der findes bedre anime-gyser derude. Som en fan af Chaos Party-serien, så kunne jeg godt finde på at give den 6 ud af 10. Men jeg synes, det er vigtigt at tænke på dem, der er ny til serien. For jer, der er nye til serien, jeg vil helt klart anbefale at spille spillene i stedet for. Efter det kan du se animeen og så se, hvad du synes. Hvis du vil se andre slags anime-gyser, så vil jeg anbefale Another, Higurashi When They Cry, eller der er også Mirai Nikki. Der er nogle rigtig gode fede gyser derude. Jeg håber, du har nydt videoen, og hvis du kan lide det, hvad jeg laver, så vil det være awesome med en subscribe, like eller selvfølgelig en kommentar. Og en feedback vil være rigtig dejligt, fordi så kan jeg udvikle mig med at lave anmeldelsesvideoer af anime og andre japanske videoer. Jeg har en hel masse planer, jeg rigtig gerne kunne tænke mig at lave videoer med. Så hvis du godt kan lide sådan en anime, så tror jeg også, du godt kan lide den her kanal her. Så vi ses den næste gang. Hej!